Sidste dessert, jeg lige vil fyre af, på, som er til den anden menu her, det er en lun salat, kan man sige. Friske jordbær, som bare er den her dejlige sødme. Og så vil jeg gerne bare kombinere det med et grillet jordbær, hvor man får den her bagte smag og den her sådan jordbærgrød, men med en lille smule grillflavor. Og så igen bare lidt fløde. Man skal ikke mæsse for meget med jordbær, efter min mening. Men bare den her gode fløde, og så et enkelt kværn peber ud over, så får man sådan en peber, jordbær og fløde, som bare er æbeskønt, havde jeg sagt. Kommer på den her bagplade, får vi den her grillsmag. Til at drysse ud over, så tænker jeg igen, jeg vil gerne lave lidt karamelliseret græskarkerner. Så jeg har lidt sprødt at drysse på min jordbær. Griller dem gyldne, og så en lille smule sukker på til sidst. Så tror jeg altså, at vi kører det. Perfekt. Så ved jeg ikke, om I kan høre, men de popper en lille smule. Helt. Mm. Det er sådan lidt grillet jordbærgrød. Kommer der græskerner i grillen her. Okay. Mm. Sådan der. Her har vi vores grillede jordbær. De er bare stået på grillen, bare med bunden ned, og nu kan man bare se, hvordan de slipper den her saft, ligesom hvis det var en jordbærgrød. De har bare fået sådan en let grillet smag. Så bare lidt friske jordbær. Der er intet at godt ved. Dem lægger vi jo ned her sammen med. Så får man både det her friske jordbær og det grillede jordbær sammen. Saften her fra før, fra de grillede, kommer bare ud over her. Sådan der. Så på grillen før, ristet de her græskarkerner, de er bare blevet bare sprøde, ristet ud over, så man lige får den her knasende græskarkerne sammen med fløde, jordbær og fløde. Vi kommer ikke udenom det. Og igen her, jeg tror bare, vi lige lægger et par store dotsitser her. Sådan her. Og det sidste så på den her ret, får en lille smule citron, for at give den her fra skallen, giver en lille smule bitterhed, som man lægger sammen med jordbærne. Og så til allersidst, bare et par kværn grov peber, som fungerer rigtig dejligt sammen med især det bagte jordbær. Så grillet jordbær, helt jordbærgrødsagtigt, friske jordbær, så bare lidt fløde på, de grillede græskarkerner, revet citronskal på toppen for at give lidt bitterhed, og så bare et par enkelte kværn med peberkværnen for at give den her sådan lidt varme, som peberen har, super sammen med de grillede jordbær.